Altså, hvis jeg skulle spille med i en reklame-jingle, så ville jeg nok have det lidt dumt bagefter, også, fordi det er ikke det, jeg mener, musik er. Vi er hooked på det. Vi kan ikke lade være, vi lever af det. Rent åndeligt. Det økonomiske, det er så en anden side af sagen, men rent åndeligt lever vi af det. Og jeg tror ikke på det der med at rockmusik er skadeligt. Den håber jeg ikke på. Okay. Fedt. Altså, jeg har altid kædet begrebet kultur lidt sammen med begrebet kunst, ikke? Ja, altså, kultur, det er jo, hvad vi er. Den måde, vi lever på. Ligegyldigt, hvor vi befinder os, ikke? Jeg ved ikke, kultur, det er noget, der bliver skabt af fællesskab, tror jeg. Når man siger samvittighed, så tænker man straks på dårlig samvittighed, synes jeg. På en eller anden måde, altså. Samvittighed. Ja, det gør jeg nok. Jeg ved ikke, jeg tror, det er meget at gøre med at handle, ud fra at have et moralsk ansvar på en måde. Jeg sad her den anden dag og tænkte lidt over det der med samvittighed, og med at man et år kan føle, at der sker ikke en skid i ens liv. Og så det næste år, så er man lige pludselig involveret en hel masse, og det lige pludselig begynder at blive for meget af det gode, man skal til at vælge fra. Jeg tror, at det er et spørgsmål om, at når man først virkelig kommer i gang, så kommer man til at udstråle en eller anden power, så man kommer til at suge tingene til sig. Så at tingene ligesom kommer til at falde i hak på den måde. God eller dårlig? Og der er også noget, der bare hedder samvittighed. Ja. Det er vel noget med ansvar at gøre. Samvittighed og ansvar. Sådan kobler jeg det sammen. Over for hvem? For os selv og andre. Ikke? Okay. Ansvarsløs, så er man næsten også samvittighedsløs, er man ikke? Eller hvad? Jeg har aldrig brugt mig om en tekst, der har et budskab som redvalerne eller atomkrigen og lort. Altså, jeg synes, man kan ligesom prøve på at danne en stemning, som får folk selv til at tænke de tanker. Jeg vil gerne have af musikken, at der kan komme et budskab, du ved, af frihed, og det skal også helst være oprørsk, ikke? Og man kan få lov til at udtrykke sin harme eller kærlighed til livet, ikke? Igennem musikken. Og det er det, der gør den levende, og det er det, der gør det fedt at spille det. Altså, først og fremmest fordi vi kan lide det, ja. Det er faktisk kun fordi vi kan lide det. Og jeg slet ikke kan lade være, jeg kan ikke lade være. Det ligger... Giv du lige holde op. Det ligger dybt i mig, det der med at spille musik. Jeg vil faktisk sige, at uden musik, der er jeg ikke meget værd. seeking for the truth. A beer in your hand and a needle in your arm. Gone is the dream, gone is the hope. One day I'll find you hanging from a rope. You think you're so cool, you're so tough, wasting yourself with the dirtiest stuff. Now the time has come where you gotta realize if you don't stop your life, I think you're gonna die. Turn the tide. Make up your mind. Change your ways. Get straight.
gotta change your style, cause it's out of sight. You're tripping away in your own little space. It's time for a change, you gotta rearrange. Stop being blind and open up your mind. You better turn straight and believe in your faith. Working on the things where your heavy weight doesn't last too long, so you better be strong. Turn to the tide. Make up your mind. Change your ways. hen og bliver hooked på et eller andet lort, du ved, ikke? Og så er det sådan en sang, der siger, tag dig nu sammen for helvede, du ved, ikke? Get straight, ikke? Som vi synger, ikke? Get high in life, ikke? Altså, vi vil gerne skabe et samlingspunkt omkring vores musik for folk, der tænker på samme måde som os, ikke? Altså, kan man gøre det, så er man nået langt, mener jeg, ikke? Altså, om det så er 200 eller 200.000, ikke? Altså, det er sådan set underordnet, ikke? Selvfølgelig vil vi gerne ud til et så stort publikum som muligt, ikke? Men altså, det vigtigste, det er, at man ligesom kan skabe et samlingspunkt omkring den musik, man laver, føler jeg. At skabe et univers, som er til at holde ud at være i. Hvis der er ikke nogen, der lytter til det, så er det ikke nogen tilfredsstillelse for en musiker, tror jeg ikke, at stå i et øvelokale altid. Man skal ud og spille for folk.
Zelda i København, eller et eller andet pumpehus, whatever, eller prøve på at få et sted, ikke? Altså mig og Per, vi har også gået og snakket meget om, at det kunne være pisse fedt at få musikernes hus, ikke? For eksempel Trikotagefabrikken, ikke? Der bare står og forfalder, ikke? Det kunne man sætte i stand, ikke? Da jeg flyttede til Aarhus, der tænkte jeg, fedt mand, der er bare masser af musik, og der er altid et eller andet sted, man går hen og hører noget live musik, ikke også? Men efterhånden, der bliver det sådan ligesom en fornemmelse af alt og ingenting. Der kommer ikke et rigtig fedt band, synes jeg. Altså, så bliver man nok lidt forkælet. Men jeg kunne godt tænke mig, at der var noget mere rock and roll. Jeg synes, det er lidt sløjt med rocken alligevel. Det er meget sådan en pæn pop. Det er jo ungdommen, som skulle være oprørsk, ikke? Som skal lave om på tingene og være i bevægelse, ikke? I stedet for at rende rundt i slips og jakkesæt. Men jeg siger bare, at der er en bagside af medaljen af velfærdssamfundet, og det er måske, at folk bliver pacificeret. Fordi at de har det jo egentlig ikke godt nok, ikke også? De bliver lullet på en eller anden måde. Altså, jeg har altid, eller ikke altid, men lige siden min teenageår er ret sådan samfundskritisk indstillet. Det giver sig da nok udtryk i musikken også. Så man kan godt sige, at 50.000 fluer kan ikke tage fejl, men det kan de altså godt, når det drejer sig om popmusik.